Jeps Trolls, velkommen til mit lille foredrag om eksistentialismen med fokus på Sartre og Camus. Først vil jeg snakke om Sartres mennesket er dømt til frihed. Sartre siger, at mennesket eksisterer uden en på forhånd fastlagt essens. Det her med, at der ikke er nogen Gud eller nogen som helst, der bare har sagt, at ved du hvad, Christian, sådan her skal du være. Jeg er her bare. Jeg kan ikke gøre noget bestemt. Vi eksisterer, men ikke som noget bestemt. Mennesket, det er hvad det gør sig til. Vi er ikke determineret til noget. Det kan altid ændres. Vi er frie. Der er ikke nogen, der skal komme og sige, sådan skal du opføre dig, Christian. Sådan skal du gøre det, så skal du gøre det. Vi har ligesom ansvar for vores eget liv. Og vi har altid et valg. Ligegyldigt hvor ekstremt det lyder, så vil der aldrig blive rykket på vores fundamentale frihed. Selvom der er nogle ydre begrænsninger, nogle konsekvenser ved vores valg, så har vi altid frihed til selv at vælge. Men med valget, så er der også en del ansvar. Og det her fulde ansvar for egne handlinger, det kan godt være lidt hårdt med, at man så får at vide, hver gang der er sket noget, så er det ligesom ens egen skyld, for man har selv taget valget. Så står man jo selv til ansvar for det. Hernæst har jeg så væren i sig og væren for sig, som ligesom bygger lidt videre på det her med frihed, og hvordan det adskiller mennesket fra andre ting. Væren i sig, det er ligesom tingene, og væren for sig, det er os mennesker. Vi er ligesom summen af alle vores handlinger, men det definerer os kun nu. Vi kan altid ændre det. Selvom vi tror, vi har en identitet, så er det jo kun gældende for vores tid lige nu. Fordi om 5 år, så er jeg måske en helt anden person, og slet ikke det samme som jeg er nu. Derfor så er vi jo, vi er hele tiden frie og kan selv bestemme, og vi kan selv bestemme retningen på vores liv. Det er væren i sig, tingene, lamperne, de kan jo ikke bare gå ud og så lige finde sig en anden lampe og få lampebørn, de har ikke noget formål med livet. De er her bare. Det er også det her med, at eksistensen og essensen på væren i sig, de er uadskillelige. Fordi lampen, den er blevet lavet til at skal være en lampe, men den kan ikke ændre sig, ligesom vi kan. Vi er jo født som mennesker og kommet her på jorden, men vi kan godt ændre os og blive, hvis man nu er mekaniker, kan man godt ændre sig til at blive kok eller blikkenslager, eller hvad man nu har lyst til. Det er den her Kierkegaards syntese, der gør, at vi kan forholde os til os selv på et højere plan. Det her med, at vi er selvbevidste, at vi ligesom kan træde ud og så kigge ned på os selv og sige, hvad er der lige bedst på Christian? Hvorfor et valg skal han tage? Den her syntese, hvor vi ikke er krop eller sjæl, vi er det derimellem. Fordi hvis vi bare var krop, så var vi jo ligesom tingene, og der er vi jo vi har frihed og selvbevidsthed. Men hvis vi var en sjæl, så vil vores handlinger her, de vil slet ikke betyde lige så meget for os, som de gør. Fordi hvis vi bare var sjæl, så de handlinger, vi gjorde her på jorden, de vil være ligegyldige, fordi vi kommer alligevel op i et eller andet højere og magtfuldt noget. Så derfor er vi jo ligesom det der imellem, den der selvbevidsthed. Og med væren i sig og væren for sig, det leder mig lidt videre til det her med ond tro og fremmedgørelse. Det her med, når friheden det bliver for meget, når man simpelthen ikke kan holde til, at det der med, at man har ansvar for eget liv og egne handlinger, det kan godt være hårdt, det kan godt være svært, at folk kommer tilbage til en og så siger, ved du, du har ikke gjort det godt nok, og så man ikke kan sige, jamen, der var en anden, der sagde, nej, fordi du har selv valgt. Den der frihed, det kan godt være svært. Og mennesket, det har en tendens til at tage den her flugt fra verden for sig til verden i sig, den her fremmedgørelse. Det her med at så sige, at man kan godt, det der med at skylde skylden på religion, og så at Gud sagde, at jeg skulle gøre det, eller biologien, og sige, at det er sygdom, eller at sige, sådan gør vi bare i den her kultur. Satan kan ikke acceptere de her undskyldninger. Og han mener, at den her fremmedgørelse, hvor man fjerner friheden og fjerner bevidstheden fra sig selv, det er altså ikke godt. Men han siger så også, at der er en vej tilbage, hvis man gerne vil tilbage. Det er angsten, der er vejen tilbage. Og her skal vi lige have fat i Kierkegaards angstbegreb, som er, hvor angst og frygt det ikke er det samme. Frygt er ligesom, hvis du er blevet bange for en bestemt ting, edderkopper, slanger, sådan er det som den dur hedder det. Og så angst, det er når man er bange for det valg og de konsekvenser valget har. Men det er ligesom også her, man bliver selvbevidst om, at vi er frie og har et valg, når man kan sidde og tænke, man er bekymret for det,
de konsekvenser valget har, så realiserer man, eller opdager man også selv, at man er selvbevidst og fundet ud af, hvad det er, der er bedst for mig. Så har vi Albert Camus' tilværelsens absurditet. Det her med, at Nietzsche siger, at Gud er død, det sletter jo alle de almengyldige kristne værdier, vi havde i vores samfund. Og så lige pludselig, så gør det, at livet, det er jo meningsløst, når Gud ikke har sat et mål i verden, og så har sagt, ved at det er det her, I alle sammen skal opnå. Så bliver hele livet lige pludselig bare absurd. Det her med, at men dilemmaet, det bliver jo så også lidt, hvordan opstiller man godt og ondt, hvis vi ikke alle sammen er enige om nogle faste værdier. Det, der kan være vigtigt for mig, det behøver jo ligesom ikke at være vigtigt for sidemanden eller for den anden sidemand. Men her kan man så lige inddrage det kategoriske imperativ. Det her med, hvor man så siger, at hvis det jeg gør, det er noget, jeg synes hele verden må gøre, så er det etisk eller moralsk korrekt. Den her universaliserbarhed, det er ligesom det, man kan bygge det på. Men der er også et andet problem med den her tilværelsens absurditet, når det hele er meningsløst. Hvad er livet så? Altså, så er selvmord jo bare den eneste udvej nærmest, fordi det ligegyldigt er her. Så det selvmord, det bliver det helt store filosofiske problem. Det her med, at men så er det her, man skal tænke over, hvis alt er meningsløst, så er selvmord jo lige så meningsløst som alt muligt andet. Og der skal man ligesom også tænke over, hvis man så vælger selvmord, så har man ligesom prioriteret det højere. Men Albert Camus, han siger også, at selvom livet er meningsløst, altså der ikke er noget formål med livet, så kan man godt gøre meningsfulde ting undervejs i livet. Så det er jo også noget, man kan være til med, at det behøver ikke, selvom det er det, han kalder det absurde menneske, her hvor man accepterer livet som det er, og så derfor stadig kan leve et godt liv, selvom det ikke er noget mening med det. Så til sidst, der har jeg Sisyfos-myten, som han ligesom illustrerer også Albert Camus' absurditet i livet, det her absurde menneske. Myten den handler om Sisyfos, han er jo på billedet, som bliver tillagt en straf af guderne, fordi han har gjort noget, som han ikke skulle gøre. Han skal blive ved med at skubbe en sten op ad et bjerg, og så når den er oppe på toppen af bjerget, så triller stenen ned igen, og så skal han kravle ned, og skubbe den op igen, og sådan skal han bare blive ved op og ned i al evighed. Men det vigtige i den historie, det er at tænke på, Sisyfos, han er lykkelig. Altså han synes ikke, det er træls. Han har fundet en aktiv værdiskabelse, som gør, at han kan få livet til at være værd at leve. Det her med, selvom der ikke er nogen mening med livet, det er absurde livagtigt, så kan man godt få det ud til at være nogle meningsfulde ting undervejs. Og den her aktive værdiskabelse, det minder meget om, Nietzsches herremoral. Det her med, at man siger, at det ikke, altså man tager fokus på sig selv og finder de gode værdier i sig selv, i stedet for så bare sige, guderne var nogle idioter, og så vil jeg jo være det gode menneske. Den der herremoral, den er der slet ikke. Og så Sisyfos, han er også som Nietzsches overmenneske, fordi Nietzsches overmenneske, det accepterer livet som det er, og ligesom får det bedste ud af det. Han accepterer, at vilje og magt og alle ting, hvordan de er. Og det gør Sisyfos, han siger også, at jamen nu har jeg fået den her straf af guderne, så må jeg ligesom få det bedste ud af det. Så. Alles zusammen. Sehen uns, Trolls.